Hans Henrik, nu har Mads Larsen ikke bokset i 10 måneder. Nu skal han til at træne sig op til kampen mod Sartisson den 16. januar. Ja. Hvordan kommer det til at gå, tror du? Jamen altså, allerede nu synes jeg, det startede meget fornuftigt op. Han virker meget tilfreds, og det ser ud til, at Paul og Duville og Mads, de er faldet sammen, eller fundet sammen i et godt samarbejde, og Mads er meget motiveret og virker i god balance. Mads Larsen, nu er det 10 måneder siden, du sidst har bokset kamp, og nu er du ved at træne op mod kamp mod Sartisson den 16. januar. Hvordan går træningen, og føler du kan nå at blive klar? Jeg føler helt sikkert, at jeg når at blive klar, og hvor godt det går stille og roligt indtil videre. Ikke? Det er jo klart, det er jo kun i starten af fasen, så efter personligt synes jeg, det går fint. Og Mads, lidt og hurtigt, vise en bevægelse. Når nu han bliver europamester den 16. januar, det går lige til. Går I så direkte efter at få en kamp mod Mikkel Kessler? Og hvordan er udsigten til at få den kamp overhovedet? Der er jo ikke noget heller vildt end at være involveret og være med til at lave en kamp mellem Mads og Mikkel. Hvem vinder den kamp? Aner det ikke. Det er for sit liv. Jeg har ikke nogen. Det er klart, at Mikkel vil starte ud som favorit. Det vil han. Og hvad kan man sige, er også den yngste. Men altså, boksporten, you never know. Nu her den 16. januar, og du så bliver europamester. Jeg regner med, at det er det, du gør. Det er det, jeg går efter. Ja. Hvad skal der så ske bagefter? Så skal jeg hjem og sove. Ja, men sådan yderligere. Nu har man snakket om den her Mads Larsen Mikkel Kessler kamp. Er det noget, I har snakket om? Der er Mikkel. Jeg tænker kun på den kamp, EM-kamp, og hvad der skal ske efter det tager jeg efter kamp. Jeg har jo altid haft det ry, at jeg går efter en kamp ad gangen, og det må jeg indrømme, det gør jeg også den her gang. Men hvad nu, hvis du skal møde Mikkel? Hvem vinder den kamp? Den vinder jeg. Det er jeg helt overbevist om. Og jeg tror også, at det er derfor, han ikke vil møde mig. Fordi han ved det, at jeg har ret. Altså, Hans Henrik, han sagde, at han var ikke helt sikker, at alt kan ske i boksning. Hvad mener du om det? Fordi han ikke ved noget om boksning.